for at lave en raketmotor skal jeg først bruge et stykke rør på 12 cm. Så det måler jeg lige op med en lineal eller et rør, der er lavet i forvejen. En god idé er, at røret er ret vinkelret i forhold til resten, så det kan stå sådan rimelig lige på underlaget. 6 gram kattegrus, og det har jeg afvejet. Det er en god idé at have sådan et sug her, fordi det her kattegrus, det kan godt støve noget. Jeg hælder cirka halvdelen i, tager min pind og sætter ned i. Nu er der dannet en dejlig prop hernede. Så skal vi have lavet selve blandingen, der skal brænde. Og den består af noget sukker, som jeg har afvejet. Og så noget kaliumnitrat. Og kaliumnitrat, det er brandnærende, så det gælder altså om ikke at have noget åben ild fremme på det her tidspunkt. De skal røres rundt forsigtigt med en spatel. I 3 minutter. Papir her. Efter pinden. Godt. Så er det kattegrus. Færdig med prop her i bunden og kattegrus prop her. Så du skal have boret et hul i den her motor, og det er altså højst brandfarligt, det der er inde i. Så derfor gælder det om ikke at udvikle for meget varme. Jeg borer ind fra den side, hvor kattegruset støder direkte op til mundingen. Og kattegruset her, det kan godt være ret hårdt. Men når man først kommer igennem det lag med kattegrus, så kommer selve drivmidlet cirka her, og det er noget blødere. Men fordi kattegruset er så hårdt, så starter jeg med et lille tyndt bord. Jeg prøver at ramme cirka i midten af kattegruset. Og være lidt forsigtig, så jeg ikke laver en større åbning end højst nødvendigt. Så tager jeg lidt større bord og forsigtigt borer efter. Det er et 6 mm bord. Jeg borer næsten så langt, som bordet er, og jeg har endda sikret mig, at jeg ikke borer ind i kattegruset, som er oppe i den anden ende her, som sidder her omkring. Så jeg borer til lige før der. Eller lunte, undskyld. Så er den klar til at blive prøvet af. Så har jeg sat en vægt med dataopsamling ind i stængskabet her. Et lille stykke folie, som skal beskytte vægten mod det værste. Og stativ, som bare skal støtte motoren. Altså ikke holde den, men bare støtte den, så den ikke kan falde til siderne. Der bliver dannet en del gasser inde i den her motor, når først jeg tænder den. Ja, de gasser, de skal så ud gennem det her hul, den her dyse, som vi har lavet i kattegruset her den ene ende.
Og der er en risiko for, at dysen her bliver spadet til, og hvis den bliver spadet helt til, så har gasserne ikke andre veje ud, end at springe hul i røret. Og derfor så gør vi det også ind i stinkskabet med lågen lukket, når vi lige har antændt. Sug på stinkskabet, for der kommer en del gasser, når den bliver tændt.